Hvad med din gamle? Jeg har fortalt dem det. Far smed mig ud. Ja, jeg kunne tænke mig, at jeg var tårlig nok til det. Men du kan jo også forsørge dig selv. Og hvis ikke, så vil jeg da gerne. Vi finder et lille billigt værelse. Du, Jenny, jeg får den onde hækhammer med en idé. Fik du nogen forsvar? Nej, jamen det er jo også dyrt. Kan du huske den gale sagfører? Ham, der var så skrab til at få folk frikendt. Jeg skulle tage meget fejl, om ikke han ville føre din sag, uden at tage ret meget for det. Tror du? Ja, kom. Vi tager hen til ham med det samme og ser, om han er hjemme. Ja. Værsgo.